Første gang, at jeg sådan rigtig blev betaget af det at dyrke eliteidræt, der var jeg 6 år gammel. Fordi der var OL i Los Angeles i USA. Så jeg sad og så sport fra OL i 1984 i Los Angeles. Og der sad jeg og så 100 meter finalen. Og jeg kan huske kommentatoren på fjernsynet, han gik helt amok. Han råbte helt vildt. Og jeg blev simpelthen, jeg kan bare huske, sådan en lille knæk, der sidder der. Jeg fik bare sådan en følelse ind i maven af, jeg tænkte, det er da simpelthen for fedt. Altså det er da helt vildt at få lov til at løbe der på det stadion. Og der sidder en mand i Danmark og råber og er helt vildt, fordi man vinder en OL-guldmedalje. Men da jeg var 10 år gammel, så kom min grandfætter til mig og så sagde, han var lige begyndt at gå til roning. Og han synes, det var rigtig, rigtig sjovt. Og han synes, jeg skulle prøve at komme ned og prøve at ro. Men da jeg kom til roning, så var jeg dygtig, fordi jeg var så stor og så høj. Så jeg kunne have sådan en rigtig langt tag. Ligesom jeg har lært nogle af jer i dag at ro. Og fra den dag af, så blev jeg bare bidt af det. Og jeg fik bare lyst til at dyrke eliteidræt. Og jeg fik bare lyst til at træne mere og mere. Fordi hver gang jeg var til konkurrence, så klarede jeg det godt. Og da jeg var 15 år gammel, der kom jeg til min første træningssamling i Team Danmark. Og der var der en mand, der fortalte os om, hvordan man skal sætte sig mål her i livet. Hvordan skal man sige til sig selv og lære sig selv, hvordan kan jeg nå det, jeg gerne vil nå. Og han fortalte mig, at man skal sætte sig 3 mål. Man skal sætte et overkommeligt mål, som man kan nå inden for en 4-5 år. Så skal man sætte sig et mål, som måske ligger 10 år ude i fremtiden. Det kan være, at jeg vil godt til Europamesterskaberne, eller jeg vil godt til verdensmesterskaberne. Og det sidste mål, man skal sætte sig, det er næsten det vigtigste af alle målene. Det er drømmemålet. Man skal sige til sig selv, det her mål, det er så stort, og det er den største drøm for mig, at det kan gå i opfyldelse. Her til sidst, hvor jeg skulle til OL, der trænede jeg de sidste 8 uger op til OL. Der trænede vi 2 gange om dagen. 6 dage om ugen, altså i alt 12 gange. Og så den sidste dag på ugen, der trænede vi kun 1 gang, så vi havde en halv fridag. Før det, der trænede vi cirka 12 gange om ugen. Og hver gang vi var nede at træne, så trænede vi cirka 2 timer ad gangen. Så alt i alt, så bliver det til mellem, afhængig af hvornår på sæsonen det er, men aldrig under 20 timer om ugen. Og så op til de her omkring 30-32 timer om ugen. Da jeg var 10 år gammel, der trænede jeg cirka 3 dage om ugen. Da jeg var 15 år gammel, der trænede jeg cirka 5 dage om ugen. Og da jeg så blev sådan lidt ældre og begyndte at komme lidt mere på landsholdet, så begyndte det at blive sådan 6 dage om ugen, hvor jeg så trænede 2 gange om dagen i weekenden og sådan nogle ting. Når man tager doping, så kan man meget mere, end kroppen egentlig kan klare. Fordi når man herhen i maskinen finder ud af, at nu kan jeg ikke mere, så er det fordi kroppen har sagt, nu kan du ikke mere, nu skal du lade være med at træne mere eller ro mere, fordi så går jeg i stykker. Når man tager doping, så kan kroppen ikke finde ud af, at nu skal den sige stop. Det vil sige, det kan hjernen ikke finde ud af. Og så bliver den bare ved med at køre på, og på et tidspunkt så risikerer man altså, at kroppen går i stykker. At man får en skade, eller noget, der er endnu værre. Så det er farligt. Det er super farligt at tage doping, og det er derfor, det er rigtig, rigtig dumt at gøre. Desværre så er der jo nogle mennesker, som synes, det er okay at tage doping. Det synes jeg ikke. Det vil sige, er der nogle ting, som man må sige nej til? Er der nogle ting, som man synes, man går glip af? Og det kan lige så godt være ærligt at sige, det er der. Fordi når man bliver spurgt af sine kammerater, skal du ikke med ned i ungdomsklubben? Eller skal du ikke med i byen? Skal du ikke med på diskotek og have en øl? Eller skulle du ikke tænke dig at komme med på skiferie sammen med de andre? Så må man i 99% af tilfældene sige, nej, ellers tak, fordi jeg skal ned og træne, eller jeg skal til konkurrence. Jeg fik ikke sovet særlig meget den nat. Jeg har vel sovet sammenlagt 4 timer den nat inden OL-finalen. Men det gør ikke så meget, fordi man er i så god form, og der er så meget adrenalin i kroppen, så man glemmer, at man ikke har fået sovet. Og så kan jeg huske, da vi havde roet 1900 meter, altså der manglede 100 meter, så tænkte jeg, nu er den der. Nu bliver du olympisk mester. Nu når du det. Nu når du det, du har kæmpet for, siden du var 15 år gammel. Og i det øjeblik, at vi gled over stregen, så var der bare sådan en varm fornemmelse i kroppen. Og jeg kan bare huske, at jeg fik bare lyst til at række armen ud ved, og så bare råbe alt, hvad jeg kunne. Fordi nu vidste jeg, at nu havde jeg gjort det, og jeg havde gjort det sammen med de 3 andre. Og så kom vi hen på præmieskammen, og da vi fik vores medalje hængt om halsen, og man kiggede på den, og så tænkte man, det her, nu nåede du det.
Og lige i øjeblikket efter, så begyndte jeg at spille Lærløn i et land. Så kunne man se Danbo gå til top, så man bare stod og synge med, ligesom når man er til fodboldlandskamp i parken. Det var helt fantastisk. Super fantastisk.